Dennis, du er ikke alene. Den følelse, du har lige nu, den er der rigtig mange frisørmestre, der har. Mit navn det er Thomas. Mit navn det er Dennis. Kender du klichéen? Don't work harder, work smarter. Det er lige præcis det, som Salon Business Partner det handler om. Det er et koncept, som er skræddersyet til frisørindehaver, og vi ved jo alle sammen, at det kan være svært at finde ud af, hvor er det, man skal sætte ind hen i forhold til hverdagen, når vi taler økonomi. Det her koncept, det kaster klarhed over, hvor er det, du skal gøre noget, og hvor er det, du ikke skal gøre noget. Med Salon Business Partner skal du nu fremadrettet kun forholde dig til ét tal. Rentabilitet. Med rentabilitetstallet får du et konkret værktøj til at identificere, hvad er det for nogle udfordringer, du har i salonen, så du nemmere kan gøre de rigtige indsatser. Hver måned får du en rentabilitetsrapport, som giver dig Konkrete budgetter og behandlingspriser. konkrete indsatsområder i forhold til teamet og salonen. Indsigt i, hvordan den enkelte medarbejder performer økonomisk. Med rentabilitetstallet får du også muligheden for at optimere dine lønsamtaler med dine medarbejdere. Med Salon Business Partner er der løbende sparring og support igennem vores app. Her vil du også få et stærkt netværk med andre salonejere. Udover det får du også adgang til vores kvartalsmøder, hvor du er sammen med andre indehavere, hvor vi har fokus på business cases, problemstillinger, alt det, der griber ned i vores travle hverdag som indehaver af en frisørsalon. Er du klar til at optimere din forretning i forhold til din drift og din økonomi? Så kontakt os i dag, så skal vi hjælpe dig med at tage din salon op i nye højder.